pensionister. Det er kun gamle mennesker, der er her i dag. Hvor ser du? Hvorfor ser I så? Hvor gamle er I? Meget gamle. Hvis det er en pensionistfest, så holder de sig rigtig godt. Hvorfor noget hudkræm bruger I, hvis så de kan holde jer så godt? Er det en børnefestival, er det siger? Okay, det er det. Altså, er de sejeste mennesker på jorden? Er det voksne eller er det børn? Det synes vi faktisk godt. Det er meget. Det er derfor, vi stadig er børn. På en måde. Eller, jeg betaler regning, og så er man vel ikke et barn mere. Nej. Ikke rigtig, vel? Nej. Det er en voksen barn, hvad er det? Hvordan kan du? Skal vi lære os meget kendte sådan? Jo. Okay, hvad hedder I? Jeg tæller ned til tre, så håber jeg, at jeres navn er klar. 3, 2, 1. Men jeg kan sgu da ikke tagge dem på billedet. Jeg skal altså efternavn, så jeg kan tagge jer senere. 3, 2, 1. Ej, det var bedre. Okay. Hvad for en bil har jeres forældre? 3, 2, 1. Okay. Hvad for en stjernetegn er I? 3, 2, 1. Er det dem, der har en kat derhjemme? Sig ho. Er det dem, der engang har spist en ule? Sig ho. Spillet World of Warcraft. Sig ho. Alle dem, der er inde på Snapchat. Sig ho. Alle dem, der er gået med deres fars klaphat. Sig ho. Alle dem, der engang har fanget en måge. Sig ho. Alle dem, der var her i går til Joey Moe. Sig ho. Okay. Du kender mig bedre, kan I mærke det? Kender I også godt hinanden alle sammen? I er alle sammen inviteret med til Kimmers fødselsdag, så gode venner jer, der lige yeah. Det bliver fedt. Det er meget nice. Jeg har fundet ud af de her, de godt kan finde ud af at synge. Kan I? Ja. Jeg vil gerne prøve. Skal vi prøve at se, er I klar på at synge med på duft af bakune alle sammen? Vi synger, vi siger. Hey yo, der dufter af bakune. Hold on.